Men man kan jo sige, i forhold til alle mulige andre ting, som du sætter ud til havs, så har et anlæg som Reptos et meget, meget begrænset footprint på havbunden. Og der er ikke nogen substanser ombord, som kan ligge og forårsage forurening eller noget af den stil. Så jeg har meget svært ved at se, at det har betragtelige negative konsekvenser for havmiljøet. Jamen, vi kan jo sige det på anden vis også. Vi lægger stor vægt på, at alt, hvad vi frembringer nu, det skal være 100% recyclebart. Det er jo sådan lidt mere holistisk set på, hvad det er, vi laver. Vi efterlader ikke noget svineri, når vi rydder op efter os. Men kigger vi på selve drift og levetidssituationen for et anlæg til søs, så er det jo, som du siger, vi har jo næsten ingen afsætning på havbunden. Det er en meget lille forankring, vi har brug for. Og anlægget ligger og flyder i havoverfladen. Det marine liv, der er i forvejen, jamen det bliver jo i alt andet lige måske mindre forstyrret. Der kan jo ikke forekomme fiskeri der, hvor vores anlæg ligger. Så man kunne jo sagtens vende den her om og sige, at vi bygger nogle oaser for marinelivet, fordi de får nogle områder, hvor de så at sige kan være i fred. Og det tror jeg har en positiv effekt på det. Den visuelle forurening af vores teknologi er jo umådeligt lille. Når et Reptos-anlæg ligger i havoverfladen, så er det en ganske lille del af anlægget, der er synligt. Og det vil sige, at bare på noget afstand, så begynder anlægget at være ude af syne. Det er jo en dramatisk anderledes situation, end hvis vi sammenligner os for eksempel med havvindmølleparken.